Det første, der skete for os, da vi fik corona her til landet, det var, at alle vores job de blev flyttet eller aflyst. Så det har været et meget, meget langt forløb for både mig og min hustru. Vi er rigtig bange for at blive smittet. Vi er oppe i den alder, hvor det ikke vil være særlig rart. Jamen det, der var værst, det er jo selvfølgelig, at man kunne begynde at miste tilliden til, at man gør det rigtige. At man ikke passer godt nok på. Det, jeg har savnet mest, det er altså at kunne give et kram til dem, jeg elsker. Og så har det selvfølgelig også været svært for et par bedste forældre med 10 børnebørn ikke at have den daglige kontakt med dem. Den yngste, han er begyndt at tale nu. Hver dag kan han nye ord, og det er alt sammen noget, der sker, mens vi sidder og følger knægten på små forbindelser over skærmen. Og ikke mindst har vi savnet at være sammen med venner, kunne være tæt på dem og kunne give dem et knus en gang imellem. Yeah. Det eneste, vi så frem til, det var som sagt, at vaccinen skulle komme, og det er den jo så faktisk nu. Hvor vi håb om alle sammen at blive vaccineret og ikke smitte hinanden og ikke blive smittet. Jeg er jo så gammel efterhånden, at da jeg var barn, der fik vi kalmettevaccination og poliovaccination. Gul feber, når jeg rejste til Afrika, og stivkramp og så videre. Pneumokok og alle børnesygdommene vil blive vaccineret imod. Mm. Og så er det store spørgsmål, vil man da vaccinere eller ej? Selvfølgelig vil vi det. Hvad er alternativet? Det er, at vi skal spærre os inde igen. Min største bekymring ved vaccinen er, at den ikke kommer hurtigt nok ud, og at der ikke er tilstrækkeligt mange mennesker, der tager imod den. Og det har været det værste under krisen, at man synes, at sygdommen samtidig er klogere, mere djævelsk, end det, der bliver gjort imod den. Men vi er jo nødt til at finde et træk imod den, og det vigtigste, det er jo af gammel erfaring en vaccine. Så vi glæder os virkelig til, både min hustru og jeg, at blive vaccineret så hurtigt som muligt. Vi kan næsten ikke vente, så vi kan få vores gamle liv tilbage på en eller anden måde.